Og lige inden at vi helt går fra hinanden, så vil jeg sige til dem, der har været over underhold, de skal lige huske at komme op og hente deres sigte heroppe. Det var ikke det. Så er Volvo ved at være klar. Har I de værktøj skal bruge? Politiktanks mikrofonen med, eller? Det er den, ja. Og piger, I er klar? Hvor er sætter du ligger der godt. Er I klar, publikum? Okay. Ej, den er prøvet her. Prøv lige komme op dernede fra. Prøv lige komme op. Vi skal lige hen i sikkerheden. Der er nogle forældre, der lige skal have et billede. Hvor er forældrene hen til de her uger? Og kan holde op. Sådan. Så skal vi lige have et billede. Så gør vi lige thumbs up her. Så skal vi lige et billede her. Dam, dam, dam. Godt. Så går vi i gang nu. Yes. Omfærdigt Volvo. Hansi. Og i sidste applaus. Hen til scenekanten, piger og drenge. 3, 2, 1, og klap!